Det, der man tager herned for, er jo netop, at vi godt vil ned og træne, og vi vil gerne ned og svede og blive bedre og lære hinanden at kende. Så jeg vil sige, det er hernede på Bang Tao, det fedeste sker. Det er jo sådan, at du kommer op fra en klub omkring Aalborg, der hedder Vox 13. Og vi har faktisk været op og træne med jer, der er dine drenge, mig og Vedran og Sim. Jeg har hørt rigtig gode ting fra det. Nå, men det var sgu godt. Ja. Hvad hedder det? Men nu her, når du kommer hjem til dine drenge hjemme i Vox 13, hvad vil du så anbefale Thailand Camp 2.0 til dem, eller det bliver så 3.0 eventuelt? Helt klart. Altså for folk, som gerne vil ud og opleve verden, og måske ikke lige er klar på det at gøre det alene, som jeg har gjort, så er det bare at komme afsted på sådan en tur her. Altså man bliver fuldt til dørs hele vejen rundt. Altså. Ja. Så i bund og grund kunne man godt sige, eller jeg kan også spørge på en anden måde, har du følt dig trygge hænder hernede? Kæmpe. Mega tryg. Det har jeg. Altså, nu kendte jeg mange af de der tricks, som du gav til at starte med at skulle sørge for at bruge det rigtige shampoo og holde øje med stafylokokker. Det kendte jeg godt til, men netop den intro, I lavede, og sørgede for at informere alle med, hvad skal du passe på hernede? Skal du køre ligesom du kører derhjemme på scooter, eller kører du lige ordentligt? Altså, sådan nogle ting er rart, og specielt for de nye at få at vide, det ved jeg. Det er noget, der gør, at de er trygge. Ja.